Nu er det alle for to, det her. Og du er ude. Fatter du det? Prøv lige at huske på, hvad der kommer lidt. Det gør livet nemt. Ja. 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 Det er sgu ked af, med den jakke der. Hvad fanden? Nu står og tænker, hvad fanden har han så valgt fra derhjemme? Tak for introduktionen. Ja, det var det så lidt. Ja, det vil jeg sige, det var. Det var faktisk ikke noget som helst. Nej. Lige præcis, når I for allerførste gang ser, hvor lille Mikøen er i virkeligheden. Du ligner et eller andet, man kan samle op i Tivoli med den der lille kran, ikke? Altså, med, det er da meget hyggeligt. Altså, det er mere end mig, hvis du går i Tivoli og vælger at bruge penge på den kran der. Det er, at vi godt kan se, at det er lidt af en drengerøjsfilm, vi er ved at lave. Og så tænker jeg, der skal også være something for the ladies. Og så får jeg lige smidt sådan nogle pikante scener ind. Og det er hot stuff, I skal se lige om lidt. Det, jeg har overvejet lidt, om man skulle smide en lille advarsel op ude på plakaten derude, hvor der står, er du kvinde og skænder sig alle for to, så husk lige en plastikpose at sidde på. Rigtig godt, Karin. Nej! Tusind tak.